Den her tid var selvfølgelig også præget af bankgarantier. Jeg sagde, at vores første projekt, der var en stor udfordring, bankgarantier, og vi lærte virkelig, hvad det betyder. Men det er klart, at hvis vi ganger det her med 5, så bliver problemet ikke mindre. Man er selvfølgelig hjulpen af, at man bliver lidt ældre som virksomhed. Så kan de få en forsikring på en. Så behovet bliver på den måde en lille smule mindre. Vi troede også, at vores leverandør på et eller andet tidspunkt ville have lidt mere tillid til os, efter man havde købt i et antal år. Det var så ikke tilfældet, specielt ved den ene leverandør. Og i og med, at vi havde nogle kæmpe projekter, der løb af staben på samme tid, så blev vi presset ud i en større diskussion med vores bank, hvor de den her gang sagde, at nu er de villige til at lade projektet falde til jorden, hvis vi ikke stiller noget mere sikkerhed. Det vi taler om, det er selvfølgelig likviditetsbehov. Og det er klart, hvis man har en leverandør, hvor at man køber en given vare til 10 kroner, og de siger til dig, at de vil være sikre på, at de får de 10 kroner, så hvis du ikke selv kan lægge et eller andet til sikkerhed, hus, bygninger, et eller andet, så er du jo nødt til at få nogle andre til det. Og i vores tilfælde er det så banken. Det vil sige, at hvis vi ikke betaler regningen, så gør banken. Det er klart, at hvis man køber en vare til 10 kroner, så er det en sag. Hvis man køber 1000 varer, så er det en anden sag. Og det er faktisk det, der sker for os i det her, på det her tidspunkt. Vi havde specielt et projekt, som var alt i USA, som skulle lancere den samme mintdåse, som vi solgte til alt i UK. Deres orderflow, det var så typisk amerikansk, sådan noget med 20 gange det, de andre skal have i Europa. Det viste sig så også senere, at det et eller andet sted var 20 gange for meget. Men vi skulle alle de her varer afsted, og det skulle være på én gang. Og det gav os et kolossalt likviditetsproblem, lidt på en sjov måde, fordi vi havde faktisk en længere kreditperiode fra vores leverandør, end vi havde givet til vores kunde. Så i virkeligheden så var perioden fint finansieret af vores leverandør, men det var den ikke alligevel, fordi at de ønskede 100% sikkerhed for forretningen. Så vi skulle stå med en garanti for vores bank på, at vi ville betale det fulde beløb. Og det er jo klart, på et tidspunkt så siger banken også, det er for usikkert det her. Nu har vi, i det her tilfælde var det måske, det har været omkring 20 millioner, vi havde egentlig ude at stå på den her leverandør. Og hvis banken skal garantere, at vi betaler de 20 millioner på en virksomhed, som er nyetableret osv., så begynder de selvfølgelig også at ryste lidt på hånden på et tidspunkt. Og det er så det, der sker her. Så det endte så faktisk med, at vi det sidste bøjede os meget, meget imod vores vilje, og så gav en ekstra garanti. Og det var så noget med et pandebrev i vores hus og sådan noget. Men det var jeg nødt til for at få hverdagen til at gå op og levere varen. Og det skal siges, at det er den eneste gang, vi har gjort det. Og det skal også siges, at efterfølgende, der skiftede vi bank.